Ja, her er der jo mange, der går forbi, og her ligger en halv kanon, og hvor mange har ikke spurgt sig gennem tiden, hvorfor ligger den her, og hvad er det for noget? Men det er en kanon, vi godt kender typen på, for det er en kanon fra svenske krigene. Om det nu er danskerne, der har brugt den til at skyde med, eller om det er svenskerne, der har brugt den til at skyde med, det ved vi ikke, men meget sandsynligt er, at den er støbt i Sverige, for de kunne støbe kanoner, og så har vi jo måttet købe kanoner af dem i fredstid. Så hvem der egentlig har skudt med den, ved vi ikke. Og hvorfor ligger der så en halv kanon her? Ja, det ved vi heller ikke helt præcist. Men vi havde en historiker, som kom her forbi for over 200 år siden, og han skulle skrive om Hindsgavl, og han skriver, at der lå en halv kanon her i parken. Så ved vi, at den har ligget her så længe, og vi kender også postkort, hvor den har været stillet fint op til skue og gravet sådan lodret ned i jorden. Og en lokalhistoriker, O. Petersen, siger, at den muligvis er fisket op over på Fænø, fra bunden derover af vandet, og så bragt herover. Så det kan være en kanon, der er eksploderet på et tidspunkt, og så har de fundet den halve, det halve stykke af den derover og bragt den hertil. Så det er stadigvæk sådan en gåde, hvor har den egentlig været, hvem har brugt den, og hvem har skudt med den, osv. Så det er det nærmeste, vi kan komme den historie, at det nok er en svensk kanon. Det kan være danskerne, der har skudt med den i den krig, der også udspillede sig her ved Lillebælt og ved Hindsgavl. Og det kan være svenskerne. Men en kanon, en halv kanon, det er det.